selfish, can't keep up, but hate that, I hate that, I hate that, I hate you. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en Minecraft-video. Så i dag har vi en speciel gæst, nemlig vores lærer, Andreas. Hello guys. Welcome to this stream. Dit skin er meget smukt. Yes. Dit skin er meget smukt. Og jeg synes bare, vi springer ud i det med det samme. Men Java er jo superior. Ja. Det har jeg bare gerne have lov til at sige. Jeg har kun et stone sword, men det går måske. Jeg synes, det er fint. Jeg synes, vi er klar. Jeg har brugt alt. Stone sword er også nice. Okay, er I klar, guys? Vent, er den her bygget ordentligt? 3, 2, 1. Let's go. Lad os håbe, der ikke er lava, hvis der er sådan. Hey, jeg kan ikke. Jeg kommer ikke. Oh my god. Okay. Oh my god. Okay, lad os huske at... Okay, allerede... Gabi, kom tilbage. Gabi, kom tilbage. Lad os holde sammen og gå sammen her. Okay. Jamen altså, jeg har mest været i nether, når jeg har været nede for som en quartz. Ja. Eller på dansk marmor. Fordi jeg har haft en lille ting for at bygge græske inspireret sådan, romerske kirker og sådan noget. Så skal man bruge marmor, og det er fucking irriterende at så løbe tør for, også fordi jeg hader at være i nether. Ja. Så men nu går jeg bare i gang, så jeg lige kan lave noget marmor. Har I ellers nogle objektips, noget I vil have med? Nej, jeg vil bare gerne i netteren måske se, om jeg kunne... Jeg vil rigtig godt se, om jeg kan finde de der nye gasling sådan, og sådan noget. Det har taget. Eller så sådan trade med nogle med de der... de der grise, der vil have guld. Jeg har lidt guld, som jeg fandt i mine. Jeg vil gerne finde noget loot. I ved godt, de der lange... det der, hvor de der ildmonstre... Jeg kan huske, hvad de hedder. Ja, vi skal finde en fortress. Lad os gå den her vej. Men jeg skal lige have det klip for en. Jamen, jeg hader nether. Men hvad? Ej, okay, vent. Pas på, I ikke får pwn. Det går ikke, guys. Fuck, I får altså pwn. Okay, vent. Jeg føler lidt, at vi ikke burde gøre det her, guys. Skal vi gå tilbage, guys? Vil vi gå tilbage? Jeg vil hellere bygge en farm. Guys. en hyggelig farm med grise og høns. Er der noget, der vil være smart at farme, mens vi er her så? Jeg føler ikke, at der er noget. Jeg kan se en mand derhen, som jeg kan trade med, så jeg går lige her til ham. Ja. Okay, hvor fanden... Fuck, sker der? Alt, Gabi. Jeg ved ikke... Wow. Han vil have smeltet guld, Gabi. Smelt? Men kan man ikke give ignuts? Jeg har et stack ignuts. Ignuts? Fuck mig. Shit. Jeg har 7 stykker. Giv mig. Prostigt. Tak. Fuck. Jeg får pwn. Du får hvad? Yep. Jamen, fuck you. Oh shit. Fuck dig, mand. Hvor er han der, min trade, mand? Prostigt. Shit,
Altså, men kender I ikke til ordet pwn? Fuck, nu kommer Pony. det er ligesom at få own, men så er det bare sådan lidt mere nedgørende. På oven. Altså, man bliver Altså, ja, man bliver ownet. What the heck? Oh my god, det burde høre. Jeg vil så bare godt lige sige, at jeg har fået en crossbow nu. Nej. Det sætter mig i en meget magtfuld position. Jeg har 2, men jeg har ikke gået på. Vi ved alle sammen godt, hvorfor Andreas virkelig er kommet. Hvorfor? Hvorfor den der crossbow kom efter os? Du vil sabotage vores server. Men Andreas, kender du til Thermal LARP? Nej, det gør jeg ikke. Nej, fuck! Hvad sker der, når man... Er det at larpe? Det er originalt, sådan, så er det sådan, folk der live action roleplay. Men folk på internettet har lavet det om til sådan et term, når man sådan er performative. Så det er sådan, you're larping. Sådan, hvis nu, lad os sige, at man har købt en masse sådan, bøger, og sådan, snakker om den, og sådan, du ved, sådan, og alt muligt, men faktisk ikke læser dem og sådan noget. Ja, og så er sådan, you're larping, men sådan, du ved, sådan... Det er normalt sådan. Der er jo stadig nogen, der bruger det originale sådan. Ord sådan. Ja. Og der er også nogen, der er larper, og det er larper. Ja, klart. Andreas, vil du ud af LARP med os? Lav en LARP-video. Nej, men jeg vil ikke have, at der er nogen, der synes, jeg er cringe. Og det er noget, jeg kæmper med hver dag. Shit. Kig! Oh shit! Fuck! Jeg skal kalde den. Hvor har I jeres mine? Der er faktisk en mineshaft lige ved siden af os. Lige her, faktisk. Lige hernede, så er der et mineshaft. Kender I godt den sang, der hedder Mine Diamonds, der ligger på YouTube? Jeg har hørt mange Minecraft-sange. Ja, men jeg tror måske lige et sek, så spiller jeg lige en sang for jer. Det er en sang, jeg har hørt en del. Dansk eller engelsk? Den er engelsk. Okay, spændende. Det er skide godt. Alright guys, I'm doing Take On Me now. Oh wait. This sounds good. I really like this song, it sounds good. Mine in the way. Yo! I don't know what tomorrow in this Minecraft day. So beautiful and so dumb. What's that I found? Mine diamonds. Mine diamonds. I'll mine them. So easy to Gabby, vil du ikke beatbox lidt mere for os? Au. Stop! Hvorfor valgte du at arbejde på LA? Det var fordi, jeg kunne godt tænke mig nogle flere penge, end dem jeg havde. Det var sådan set sådan, det startede. Jeg tænkte, okay, jeg skal købe alt muligt shit. For eksempel Java? Ja, nej, men det er faktisk, jeg købte Java, jeg tror jeg købte det i 2010 eller 11. Okay. Jeg spillede, den første gang jeg spillede Minecraft, der var der kun 10 items. Det er jo helt vildt lang tid siden. Så jeg har ejet Minecraft, og jeg tror ikke jeg kan sælge, jeg tror bare jeg gav sådan noget 70 kroner for det dengang. Så det var i gamle dage. Nu har jeg produceret en stonecutter til os, og det er fordi så kan jeg lige skære min marmor i stykker. Okay, næste spørgsmål. Yes. Skal jeg have en kage til jer? Ja, tak.
Ja, kan du ikke lige sige til Frederik, at kommer lige om lidt? Jeg er lige i gang med noget vigtigt. Ja, ja. At lave en stemme. Ja, og sige det sådan virkelig sådan hemmelighedsfuldt. Sige det sådan noget meget, meget vigtigt. 20 grader. Ja, næste spørgsmål. Fuck. Hvor mange år har du arbejdet her? I er min 4. årgang. Okay. Ja. Har du haft en yndlingsprogram? Nej, og hvis jeg nu potentielt havde det, så havde jeg nok heller ikke sagt det. Og især ikke på en stream som den her. Du havde alle de årgange, du har haft. Jeg har elsket hvert et sekund. Jeg har været ansat her. Nej, men altså... rimelig epic. Rimelig epic. Ja, rimelig epic årgang, vi har gang i her. Hey, Epic. Epic the Musical. Insert. Tak. For helvede. Okay, Andreas, hvad laver du så i din fritid? Jeg laver, spiller meget musik. Man kan også bare se på mit moodboard. Det er faktisk ret accurate. Hvad laver jeg ellers? Jeg laver rigtig meget mad. Og så hænger jeg ud sammen med mine venner, som jeg bor med. Og hvad gør jeg ellers? I morgen skal jeg have hyggedag sammen med Marco og Anders. Mine 2 venner. Bedste venner? Ja, og det er Anders' fødselsdag i morgen. Yes, og så skal vi til Kina. Det ved jeg ikke, om I ved. Hvad? Jo. Det vidste vi ikke. Jo, det er sgu rigtigt nok. Så skal vi derned og så lave noget efter skole. Men hvornår skal du med? Det skal vi den 26. Det flyver vi afsted. Til Kina. Uden for Hong Kong. Ja. Hvordan har du det med, at... Hvordan har du det med, at Marco ikke har sit mustache-finger? Ret dårligt. Jeg synes, det var ret ubehageligt, da han kom i skole, og jeg så det for første gang. Ja. Der kunne jeg faktisk mærke, at jeg fik en fysisk reaktion på, at jeg synes, det var så grimt til ham. Jeg synes bare, at det italienske forsvandt. Fuldstændig. Nu er han bare en almindelig sådan dansk. Og sådan, Fuldstændig leverpostejs dansker. lide Marco, sådan, alle elsker Marco. Ja. Let's be Ja. honest. Mm. Men mustache, altså, En essential. det er virkelig sådan... Det er en del af hans identitet. Ja, men lad os nu se, om han gør et eller andet. Ja. Det kan man jo håbe på. Ja. Så længe han ikke får pornoskæg. Hvad er et pornoskæg? Det er sådan et skæg, der sådan går sådan her, og sådan... Ej, jeg har et billede af ham der... Søg billedet fra The Office. Ja, jeg har et billede af Michael fra The Office. Han har et skæg. Ja. Jeg er så meget ked af det, men jeg bliver nødt til at gå hen og være aften-te sammen med Frederik. Men jeg var virkelig glad for at se jeres verden. Ja, og tusind tak, fordi du ville være med. Ja, det var meget, meget dejligt, at jeg fik invitationen. Og lad os bare få minet en hel masse hele tiden. Og så har jeg lavet et monument til jer, som I vil kunne huske mig for evig tid. Til evig tid. Det kommer I til at selv at finde ud af. Okay, nu... men altså, jeg håber da på, at vi ses en anden god gang. Yes. Ja. Okay. Skal vi ikke gå ud og finde nogle diamonds sammen? Skal vi ikke lige gå ud og finde... Jo, men jeg laver lige resten af taget. Har I set det? Ja, det er virkelig, fordi jeg har været ovenpå det. Jeg tænker, at jeg laver en lille hems. Mathilde, Mathilde, har du dræbt katten? Bollik? Nej, Gabi! Jeg har fundet monumentet! Vent, hvad? Hvor? Vent. Jeg skal så finde det. Oh my god. Oh my god, hvor er det flot! Vent, Mathilde? Ja. Hvor er du? Jeg ved det ikke. Mathilde? Ja. Hvor er du? Jeg har faktisk ikke kendt Hansen. Ej, guys, skal vi ikke gå ned i den her cave? Kom nu! Jeg skal ned og finde diamonds sammen. Jeg skal finde monumentet. Monument! Wow. Wow. Nej. Gå væk.
Okay, godt gå ud i caven nu. Vi vil godt sove. Bag om. Hvad er det min seng? Okay. Kom, guys. Hvorfor har du fået fuck? Det var et uheld. Du kan godt huske, at jeg kom til at skrive ev. Ej. Insert throwback af Evo. Ej, please kom. Please kom. Jeg er her. Ej, jeg pruttet. Ej, jeg holdt altså inde, da Andreas var. Det var de der peanuts. Jeg skal sådan virkelig tisse. Må jeg godt komme til toilettet? Nej, vi skal ud af mine. Du må bare holde det inde. Hey. Du lyver faktisk over for mig. Du lyver faktisk over for mig lige nu. Lige nu så lyver du faktisk over for mig, at du dræbte mig. Og jeg havde faktisk 18 levels, og du tog bare alle mine levels. Har jeg alle mine ting? Jeg synes ikke, du skal have revenge. Det synes jeg er fair. Gabi, jeg vil gerne have min økse. For det første. Ja, den er i kisten. Du har ødelagt mit liv for evigt. Jeg har faktisk lyst til at dø på grund af dig, Gabi. Jeg har faktisk lyst til at dø i virkeligheden. Prøv at se, hvad du får mig til, Gabi. Okay, jeg skal bare lige sørge for, at jeg havde mine ting. Du dræbte min fugl! Jeg elsker min fugl! Gabi, undskyld! Vent, er nogen, der har papir og blyant? Jeg skal ikke være klar til min apology video. The only thing I've killed are my... The only thing I've killed... The only thing I've killed is... some skeletons. I'm not a bird killer. Just a loser. I didn't understand I shouldn't set fire to Gabi, but... I'm not a... killer. Roberta! Jeg kunne ikke det var et uheld! Stop, Roberta, prøv lige at høre lige her. Du er min bedste ven, please, prøv lige at høre. Gabi kom til at dræbe mig. Og tog alle mine levels og sådan noget, ikke? Og så blev jeg lidt sur. Og så kom jeg til at sætte ild. Nej, fordi ting er, at jeg satte ikke ild til fuglen. Gabi var i ilden, så Gabi er kommet til at gå ind i ilden. Så derfor så kom der åbenbart ild i fuglen. Fordi fuglen gik jo ned i det og sådan noget. Jeg vil aldrig nogensinde dræbe nogens fugl med vilje. Jeg er ikke sådan en person. Og jeg har allerede givet gaver og sagt undskyld og sunget en apology-sang. Wow. Vil Mathilde dræbe din fugl? Jeg er ligeglad, om hun vil gøre det med vilje. Hun gjorde det. Og jeg har sagt undskyld. Og jeg har givet ting, og jeg har spurgt dig, hvad kan jeg gøre? Og du har mine levels. Jeg synes, I står ret lige. Oh!
Og dræb min fugl, står lige med. Men hvad skal jeg så gøre, Gabi? Jamen, der er en jungle tæt på. Find en ny fugl. Det er ikke det samme. Det var min første fugl. Okay? Det var fidus, okay? Ej, du har lige navngivet den fidus. Fidus! So my dead bird doesn't mean anything. Okay. Jo, den gør. Jeg sagde også ondt. Ej, altså. Gabi, seriøst. Der er ikke mere, jeg kan gøre. Altså, jeg kan se en jungle lige ved siden af. Jeg har fået sådan 5 stykker. Der er en wandering trader. Oh my god, har det en længer? Yes. Man kan få, hvis man giver vand, kan man få emeralds. Ej, det er noget lort, han kan trade. Ikke kig i kisten! Der er ikke noget i den. Kan vi... Kom, kom guys. Jeg vil lave en hems. Det er ikke sådan, man hænger sig selv i det. Jeg ved i hvert fald, hvad jeg vil hænge på en hems. Oh my god, Tina, du vil hænge. Hvad Gabi? Det var et uheld, og jeg har sagt ondt. Jeg ved i hvert fald, hvad jeg vil hænge der. Synes du ikke, vi bliver lidt voldelige? Synes du ikke, vi bliver lidt... Gabi. Ej, Gabi, jeg har faktisk dårlig samvittighed. Det håber jeg faktisk, du havde. Okay. Det har jeg! Gabi, it's time to move on. Oh, it's time to... Oh, look who we got here. A pink sheep! Ej. Okay, så du vil morde nogle andre styr, fordi at de kom til at morde... Så... Nå jo, fordi det var et uheld. Aha, honey. Hey, I skulle have hørt det, okay? I var der ikke. Jeg hørte det. Jeg var her lige nu. Nej, villageren... Nej, never mind. Whatever. Sagde Viljan, honey. Må jeg bo oppe? Jeg bor oppe. Oppe hvor? Jeg bor oppe. I den lyserøde seng. Det er min. Det er så sikkert min. Jeg har lavet den. Oh my god, Gabi. Gabi, du har den hvide seng dernede. Nej! Nej! Stop! Honey. Mathilde. Ja? Jeg forgiver dig, hvis du går ud og lorper med mig på et tidspunkt. Okay, skal vi gå ud og logge? Okay, Gabi. Okay, Gabi, jeg kommer tilbage nu. Jeg skal ud og logge. Oh my god. I skal lige... Vent, kom lige her. Jeg har en overraskelse. Kom. Stå lige her. Nej. Stå her. Stå der. Nej, oh my god, stå stille. Stå lige der. Ikke ryk jer. Jeg har noget... Tæller for 3, 2, 1. 3, 2. LARPing! Jeg er klar til at LARP! Jeg er klar, men æg. Må jeg vende også? Så, jeg tænker, det var alt for i dag, og jeg håber... virkelig glæder til den næste video, hvor i starten, vi begynder at LARP. Og jeg glæder mig så meget. LARPing. LARP sammen. Hvad?